Okay. Vi er gruppe Maus. Vi hedder Malte. Sølve og Adam. Og jeg hedder Victor. Ja, vi starter med at varme 200 gram vand op i en mikrobølgeovn, som bruger 1150 watt. Og det gjorde vi så i 1 minut, og vi målte start- og sluttemperaturen for vandet. Og det samme gjorde vi med 200 gram vand, men med en dybbekoger, som bruger 309,6 watt. Og vi varmede det i 1 minut igen, og målte start- og sluttemperaturen. Og til sidst der varmede vi 1 liter vand op i en elkedel, som bruger 450 watt, og det samme i 1 minut. Og formålet ved dette forsøg er, at vi skal selvfølgelig finde, hvilke apparaters nyttevirkning, eller vi skal finde de forskellige apparaters nyttevirkning for opvarmning af vand. Og så derefter kan vi konkludere, hvilket apparat, som er billigst, altså hvilket der bruger mindst energi i forhold til, hvor effektivt den varmer vandet op. Vi beregner nyttevirkningen ud ved hjælp af formlen N er lige med E udnyttet, divideret med E tilført. Men lige nu kender vi hverken den tilførte energi eller den udnyttede energi. Så det bliver vi nødt til ligesom at finde ud af. Vi har jo nogle formler til det her, som vi så vil bruge. Vi bruger de to formler for E udnyttet, siger vi E udnyttet er lige med masse gange specifik varmekapacitet gange delta T, som er temperaturændringen. For E tilført bruger vi P, som er effekt, gange tid i sekunder. Så, prik. E udnyttet er lige med 0,2 kg, fordi vi brugte altså 200 ml til vores forsøg. Gange 4180, den specifikke varmekapacitet på vand, gange 59, sluttemperaturen, minus 32, som er starttemperaturen, 32,6 26,4 grader er delta T. E udnyttet er altså 2070,40 joule. Og E tilført bliver, eller er, 1150 watt gange 60 sekunder er lige med 69.000 joule. Vi sætter vores udregninger ind i vores formel, som vi startede med, og den vil vi så bruge. Så siger, at med dyppekogeren udregner vi den udnyttede energi ved at sige massen af vandet, som er 0,2 kg, ganget med den specifikke varmekapacitet for vand, som er 4180, ganget med delta T, som er temperaturforskellen, og den udregner vi ved at sige sluttemperaturen minus starttemperaturen, som bliver 20,3 grader Celsius. Det giver 16.970,8 joule. Den tilførte energi er igen effekten gange med tiden i sekunder. Effekten den var 309,6 watt, og vi varmede vandet op i 60 sekunder, så 309,6 watt gange 60 sekunder er lige med 18.576 joule. Så nyttevirkningen er derfor 16.970,8 joule divideret med 18.576 joule, som er 0,9136, som er det samme som 91,36%. I elkedlen opvarmede vi 1 kg vand, så den udnyttede mængde energi er massen på 1 kg
gange den specifikke varmekapacitet for vand, altså 4180, gange delta T, som er temperaturforskellen, som er den sluttemperaturen minus starttemperaturen. Så en 56 minus 15,2, så vi altså har en temperaturforskel på 40,8 grader. Så den udnyttede energi bliver altså 17.054 joule. Elkedlen bruger 450 watt, og vi varmede vandet op i 60 sekunder, så 450 watt gange 60 sekunder giver altså en 27.000 joule, som er vores tilførte energi. Så elkedlens nyttevirkning er 17.054 joule divideret med 27.000 joule, som så giver 0,6316, altså omformet i procent, så får vi en nyttevirkning på 63,16%. Grunden til, at de forskellige apparater har forskellige nyttevirkninger, er fordi de opvarmer på forskellige måder. Mikrobølgeovnen, hvis nyttevirkning er 31,99%, har en ret lav nyttevirkning. Dette skyldes, at meget af den energi, der bliver tilført, også går til andre ting. For eksempel er der lamper inde i mikrobølgeovnen og en plade, der roterer. Dette bruger ret meget af den tilførte energi. Dyppekogeren, hvis nyttevirkning er 91,36%, har en ret høj nyttevirkning. Dette skyldes, at der kun går energi til metalrøret, som kun har kontakt med vandet. Den lille mængde energi, der går til spilde, går til opvarmning af det glasbæger, som vandet ligger i. Elkedlen, hvis nyttevirkning er 63,16%, har også en del energi, der går til spilde. Den spildte energi går til omgivelserne, det vil sige selve kedlen, og så går der også en lille smule energi til luften, da kedlen ikke er helt tæt. En mulig fejlkilde kunne være, at den mængde watt, som apparaterne bruger, ikke er præcis, eller at den svinger. En anden fejlkilde kunne være, at termometeret eller vægten er målt upræcist, og vi så har fået en anden temperatur eller en anden vægt af vandets masse. Og en tredje fejlkilde kunne være, at vi i gruppen selv har lavet fejl ved at skrive forkert, eller set forkert på både termometeret eller vægten. Ja, vores forsøg var nyttigt. Vi har fundet ud af alle tre apparaters nyttevirkninger, og vi har fundet ud af, at dyppekogeren var det billigste. Den havde den højeste nyttevirkning. Prøv lige, kan du sige det? Det er bare Okay, hov, så. Hvad sker der nu? Vand op. Vi starter med at varme 200 gram vand op. Ja, slut. Ej, jeg kan slet ikke starte det nu. Fuck, det gik godt. Prøv at tjekke den ud. Nej, du må ikke stoppe den.